Jeg tror, vi er tilbage i det svenske. Nu til en lille scottish. Hvis der er nogen, der kan finde ud af at danse. Eller som har lyst til det. De behøver ikke simpelthen at kunne det. Hvis de kan det, så kan de måske instruere nogen, som har lyst. Kan det være, det går op på den måde. Ellers så må jeg også vældig gerne blive siddende og... Ja, nyde det. Hvis I kan. Hej, jeg er scottish. Og den siger... Vi skal jo lige have det hele på det rene her. Jeg starter. Maja kommer med, og så to gennemspillinger derefter.